Hej. Vi er ude af fiske, og vi har lige vågnet. Og vi er i gang med at lave pandekager. Og vi bruger det her mælk til at lave det. Pandekagemix. Så er det det? Ja. Okay, men vi har altså brugt. Vi har drukket lidt. Fordi det sagde min far, at jeg skulle. Det er mælken. Altså. Husketryk slut. Okay, ja. Ja, husketryk stop, der ligger sådan en. Så fordi, så er den måske sådan meget lang. Prøv lige at se. Vi har også fiskestænger klar. Og der er også en herovre. Der er også en herovre, mener jeg. Så. Og der er nogen lige derovre. Lige derovre. Altså et træet der. Lige der. Lige der. Og min far er i gang med at lave pandekager. Pandekage? Prøv at se, den er næsten klar. Det er meget fedt, ikke? Det er mega hyggeligt. Og der er stole her, som min far sidder på den her. Og jeg sidder på den der brune. Og så har vi også et telt her. Jeg sover der. Og min far sover her. Og vi har lidt fredagsmad for i går af. Det er lille. Men nu er vi her, og vi har en sodavand der. Og vi har en sodavand der. Der står Fanta. Så vi er lige først gået i gang med den, men den er meget dårlig. Det bliver den altid. Første bliver altid dårlig. Ja. Men min far, han er stadigvæk ret god. Tak skal du. Og hvad er det, man godt må, når man er i det fri? Prut. Ja, man må også gerne tisse. Ja. Og man må også gerne slå bøvse. Ja. Og kaste op. Giv det møs. Morgenmøs. Morgenmøs. Møs. Giv det sammen. Og så krammer. Krammer også kram kameraet. Og jeg har noget rød Fanta lige her. What? Til med dig, der Hvad? Hvis du vil lave en... Skal du prøve at lave en pandekage?